God formiddag alle sammen, og nu sidder jeg lige her op i mit soveværelse på denne her fredag. Og jeg har lige modtaget en kasse fra Chiquelle, og jeg elsker, når jeg får sponsoreret tøj fra Chiquelle. Jeg synes, de har de fedeste efterårssweater, så jeg synes, de har så lækre tasker og makeup. Og hvis ikke I kender Chiquelle, så må I lige gå ind på hjemmesiden. Der er simpelthen så meget lækker til kvinder. Men der kommer også en rabatkode til jer, så følg endelig med i den her video, og så er der også rabatkode til jer her i slutningen af videoen. Jeg tror lige, jeg skal vise jer, hvad jeg har fået af Chiquelle. Først fik jeg denne her. Lækre, lækre sweaters. Den glæder mig altså til at pakke ud. Og hvis ikke nogen ved, hvordan Chiquelle staves eller ser ud, så er navnet lige her. Så den glæder jeg mig rigtig meget til at pakke ud. Og en lilla højhalset sweaters, kan jeg se. Og sådan en flot farve, lidt lyseblå-agtig. Ej, nogle flot farver. Og en stor, lækker, vamset, grå sweaters. Ej, hvor bliver jeg forkælet. Det vil jeg da lige prøve at pakke ud, og så tror jeg da lige, at jeg vil gå lidt catwalk for jer, hvor I kan se det, når jeg har det på. Så følg lige med i videoen, så sker der en masse ting lige nu. Så er jeg lige igen her på soveværelset, og nu fik jeg lagt de lækre sweaterser ud her på min seng, som jeg har modtaget fra Chiquelle. Og prøv at se, nu ved I, hvad jeg taler om, når jeg taler om lækre vamsede sweaterser. Jeg synes simpelthen, det ser så. Og den her også var sådan en vinterdag foran pejsen at sidde og hygge med den her, eller hvis man skal ud. Så jeg prøver lige tøjet, så følg endelig med på videoen. Jeg prøver lige at hoppe i hver en enkelt ting, så jeg kan se, hvordan det ser ud, når man har det på. Hej så længe. Så har jeg lige hoppet den her skønne kosvitters. Er den ikke bare lækker, Thomas? Åh, den er så flot. Så der er også lige, skal jeg bare se, jeg sætter lige mit hår helt rigtigt, ikke? Så tror jeg, man skal gøre sådan her, hvis man skal være lidt cool, ikke? Jeg tror, man skal gøre sådan her. Du ved. Ja, den er rigtig flot. Og dejlig torstid. Ja, sådan rigtig varmset. Ja, flot. Den er jeg altså super glad for. Jeg godt forstå. Så den kan jeg anbefale, at man køber, hvis man har lyst. Mm-hmm. Jeg synes i hvert fald, den er lækker. Jeg glæder mig til at tage den på her efteråret. Ja, flot. Så, flot, flot. Ja. Så man har sådan en lille plan om sig. Ja, til det. Så jeg tror, jeg hopper videre til næste. Yes. Huse, eller trøje, eller svens. Så er der den her dejlige brune, eller basefarve sweaters. Mm-hmm. Så altså virkelig, når ligger også en rigtig varmsød og blå. Ja, så også flot. Ja. Og flot i farven. Det er jeg super glad for, og jeg elsker sådan en varmsød sweaters her til, ja, til efterår og vinter. Jeg vil også lige sige, at Chiquelle er et af Sveriges største mode fashion brands. Brand. Og nu er det også her i Danmark, og der er cirka 1-3 deres levering, hvis man bestiller dem på nettet. Så I må ind på chiquelle.dk og shoppe lige om lidt bagefter, hvis I har lyst. Men I skal lige se med på videoen, for i slutningen kommer rabatkoden, som jeg lover jer. Så I får det rabat. Nå, nu tror jeg, jeg hopper videre til næste sweaters. Så har jeg også den her fine lyseblå, eller himmelblå, hvad skal man kalde farven? Ja. Yeah. Det er jo ikke helt turkis, vel? Lyseblå. Lyseblå, jeg synes simpelthen, den er så fin i det her strikrib, eller hvad det er. Ja. Jeg synes, den er meget yndig, ikke? Ja. Passer den til mine øjne? Fuldstændig. Nej, tak skal jeg. Jeg synes, den er meget sød. Ja. Så har der også den her lilla dejlige vamsede en. Jeg synes simpelthen, den er så lækker. Ja, den er flot. Så den er også fra Chiquelle. Og nu skal I lidt rigtig godt efter, for nu kommer koden, hvis I vil ind og shoppe løs på chiquelle.dk, så er rabatkoden SANNEV15. Og der er 15% rabat, og det gælder for 5 dage fra nu af, for videoen er udgivet. Så det, I har 5 dage til at shoppe derinde på chiquelle.dk og få 15% rabat. Hej hej, og tak fordi I så med.